længere. Jeg gider det ikke. Du vil ikke snakke sådan længere, hvad vi stemmer totalt smadret. Jeg ved ikke godt længere. Hvad? Det er bedre at tænde lyset. Jeg ved det godt. Det var så sjovt. Det kan tage så hurtigt med det her stemme her. Det er så hurtigt. Hvad? Det er så hurtigt med det her stemme her. Det er det, der er ret imponerende. Hvad fanden er det for nogle to kællinger, der er der? Det er dig. Er det mig? Ja. Det er for helvede. Hold kæft, det er min. Jeg kan bare grimt på det sidste, vil jeg sige. Det er ikke godt. Jeg ved ikke, hvad der sker med det her. Hvad fanden er det? Prøv at se, du ser bilfarvet. Det er ikke godt, det der. Det er ikke ordentligt, det der. Pokémon, der fanger jeg. Jeg ved det, jeg vil tage en Pokémon. Det ved jeg godt, det er sjovt der. Hey, jeg kan hjem. Halløj. Woohoo! Det er det der. Det er det der. Du må ikke blive simpel. Hvad? Hey, Ida. December er jo godt mit øjeblik. Jeg går i det forkerte, og så er jeg til det. Hvor der går en dag, hvor der tager din hånd, og vi kan stikke af sammen. Jeg bliver optaget.